En byggedrøm kan være vanskelig at overskue. Derfor er det vigtigt at have styr på alle detaljerne i et byggeprojekt. Hos din boligtegner kan vi hjælpe dig med flere løsninger. Vores arkitekt kan realisere dine boligdrømme. Vi tegner individuelle boligdesigns, visualiserer dit projekt med billeder, inden det første spadestik bliver taget. Med et økonomisk overblik over dit byggeprojekt, kan en grundig gennemgang forhindre unødvendige udgifter til håndværkere, materialer, ingeniør og andre leverandører. Med tegningerne og det økonomiske overblik på plads, er du klar til den næste fase i dit byggeprojekt. Med byggestyring får du overblik over dit byggeri. Der er fokus på tidsplan, økonomi og kvalitetssikring. Vores landsdækkende netværk af samarbejdspartnere, herunder håndværkere, er nøje udvalgte for deres kvalitet og gode referencer. Du kan følge din boligtegner på de sociale medier, og du kan kontakte os på dinboligtegner.dk.